Folk de gætter, det er helt klart at derfor at være VVS'er. Yeah, det er ham der, jeg gerne vil fjerne. Homeboy, du har allerede fået malerhjerne. Sidste weekend så jeg en VVS'er. Der var lidt følelse rundt rundt i byen, rundt i stiletter. Ja, og vi er ret mange damer i malerfadet. Jeg sidder især i en solgård og læser mandebladet. Yeah, det er ikke for at lave reklamer. Selvom det er dig, der efterholder med 3 damer. Yeah, så er jeg sikker på, at vi er bedre VVS'er. Så okay, det ser faktisk bedre ud, mig og Jesper. Det ser ikke meget bedre ud. Udover ude, så ser det godt ud med din pæne hud. Det er fint nok, og det er klart, det føles dumt. Jeg vil hellere være maler, end være med i jeres bøgesklub. Jo, det er bare fordi, du forarver. I siger, I har så forbandet mange farver. Ja, og der er sikkert ingen grænser for, hvad I ikke kan. Men bagefter det her, der drukner der i en malerspand. Nej, jeg tror ikke, vi tror igen. Er I så sorte igen? Vi tjener så mange sorte penge. Ja, det der tjener sorte penge er stadigvæk plads. For i sidste måned blev du taget i skat. Jo, der er lige en ting, jeg gerne vil angribe. Man sparer sin maler væk, når der er finanskrise. Men ved I hvad? Det gør man ikke meget let, for alle mennesker har behov for at få repareret deres tøjle. Ja, jeg kommer her og sætter de store skud. Vi er klar til VVS, så du står her og lukker lort ud. Og det her kalder vi freestyle, og vi maler alle tømmerne ud og dækker alle jeres fejl. Jo, kammerat, du kan tjekke det lige. Jeg ved det efter, jeg kan fortælle, at du bruger for meget toiletpapir. Din stil, den er for poppet. Det er mig, der skal hjælpe dig, når dit lokum igen er stoppet. Så det er klart, du snakker meget lort. Og det er fint nok, homeboy, det har du sikkert altid gjort. Og det er derfor, jeg gætter på i sidste uge, hvad du egentlig gerne vil være VVS'er. Jo, lad mig starte med at sige, at jeg bliver generet. Jeg er VVS'er, og jeg er statsautoriseret. Jeg er autoriseret, det er noget, jeg kan love. Du får bare kæmpe bøder, fordi du også maler på tog. Jeg kommer her for at teste din spad. Aldrig har set en VVS'er, der går så sjældent i bad. Det er klart, jeg kan se, du går sjældent i bad. Jeg kan se det for offentligt. Det er klart, det gør dig temmelig bad. Jo, de får ingen penge. Og det er på grund af tiderne, fordi de har malerhjerte, ligesom humleriderne. Ja, vi gør, som vi plejer. Jeg er også ligesom humleriderne, men det er fordi, vi drikker ret mange barer. Ja, så det er klart, tjek min sparkning. Så rigtig mange penge. For min hej, den får jeg gratis. Så det er klart, her får jeg en sejr. Jeg er på malerhjerte, behøver ikke bruge penge på bajer. Okay.